kæft mand, hvor er det lang tid siden, jeg har fået noget pik. Det har bare været en stille sommer. Hej skat, så er jeg hjemme fra forretningsrejse. Skat, du har bundet mig fast til sengen. Hvad sker der? Jeg vil have dig. Hvis du mener, at du vil have sex, så ved du, at vi måtte opgive sidste gang. Min kugler var... Nej, det er ikke det, jeg vil. Jeg har noget nyt, vi skal prøve. Det bliver hit, jo, hit, jo. Skat? Stop dig selv, dit sindssyge kvindemenneske! Jeg er vitterligt lige kommet ind ad døren, og så bliver jeg bundet fast i min egen seng af min egen kæreste. Hvad fuck sker der? Du gør lige præcis det, jeg ikke håbede på, du ville. Det var min, du skulle stønne sådan her. Der er jo ikke noget rest menneske, der vil sige til det her ren tortur. Kan det lige, hvad du vil. Det vil også være, at jeg ikke ramte det rigtige sted. Nå, men indtil jeg gør det rigtigt, så må jeg bare gøre det. Der ender ikke med at være mere hud tilbage, hvis du fortsætter med at brænde mig. Nå, så skal du bare. Under den kolde hæne. Vi er done. Du slipper kun på piserne. Det ligner altså din næse. Go. Hvad var det, jeg skulle sige? Hvorfor filmer jeg skulle fortælle dig, hvad du skulle sige? Ja, for helvede, det var det, jeg spurgte om. Nej, det er ikke det, jeg vil. Det virkede! Det bliver hit, jo, hit, jo. Skal nu laver du den der næse igen? Det er lige tæt nok, skat. Stop dig selv, dit sindssyge kvindemenneske! Hvad fanden? Og så bliver jeg bundet fast til min egen seng af min... Hallo? Jeg har glemt det. Can I get a... Oh yeah! Der er jo ikke noget rest, men... til det her ren tortur! Hvad? Helvede lave! Der er jo ikke noget rest menneske, der vil... Hvad? Nå, men indtil jeg gør det... Hold kæft. Nå, men indtil jeg gør det rigtigt, så... Du slipper kun for pilsene. Du har snakket op med den der.